Hvordan kan man få en bog til at leve længere? Hvordan kan du få din bog til at blive ved med at være en indtægtskilde for dig, også når der er gået et stykke tid, fra den er blevet udgivet? For to år siden der fik jeg en mail fra en forfatterkollega, som hedder Emil Blikfeldt, som spurgte, om jeg ikke kunne prøve at uddybe det her med at forlænge en bogs levetid. Og det synes jeg faktisk var et rigtig godt emne, så det har jeg taget op i den her forfatterfredag. Mit navn er Lene Dybdal, og jeg er forfatter til Nøjens Vogter-serien og øh, tidsrejseromanen Sorte Paraply. Og i dag, der skal vi tale om, hvad du kan gøre for at forlænge din romans levetid, og hvilke indtægtsmuligheder eller ekstra indtægtsmuligheder der er øh, ved de her forskellige typer strategier, som jeg vil tale om i dag. Så lad os komme i gang med det. Det mit første gode råd i forhold til at forlænge din bogs levetid, det er også noget, som jeg skrev til Emil, da han øh, skrev til mig på min blog. Og det var at, øh, og det er måske den nemmeste løsning, det er at lave nogle konkurrencer omkring din bog. Lige når en bog udkommer, øh, så er det oplagt at lave en masse halvøje op til udgivelsesdagen. Altså både lidt før ud, i, udgivelsen kommer, øh, men også på selve udgivelsesdagen og i dagene efter. Det er sådan en øh, før, under og efter strategi, som jeg varmt kan anbefale. Det er en rigtig god idé at bruge de sociale medier og både dine sociale medier, men især også dit nyhedsbrev øh, og din blog til at skabe hype, hvis man kan sige sådan et fortærske ord omkring din bog, også inden den bliver lanceret. Øh, et rigtig kraftfuldt virkemiddel i forhold til boglanceringer, det er at lave en event ud af en boglancering. Og en, en event eller et event, hvad man nu siger, det øh, det kraftfulde ved et event det er, at øh, at man ligesom samler mange folk på én gang der er fælles om en fælles oplevelse. Der er en grund til, at øh, store brands som for eksempel Apple og dengang Steve Jobs han levede at de når de skulle lancere en ny iPhone eller en ny iPad så lavede de altid et kæmpe event ud af det. Øh, og den strategi kan man godt tænke ind i en boglancering. men nu skulle det her øh, afsnit af Forfatterforretter ikke handle om boglanceringer, så det er bare øh, nogle idéer, at hvis du går og, øh, og spekulerer på, hvordan det er bedst at udgive din bog, så tænker jeg, at et event er en god øh, strategi til det. Men i dag der skulle vi så tale om, hvordan man så kan lave øh, øh, holde liv i sin bog lidt længere end, øh, end bare lige på udgivelsesdagen og et par uger efter. For det er jo klart, at i ugerne efter og i ugerne op til bogudgivelsen så er der jo mulighed for at din bog bliver anmeldt i forskellige medier og det vil du selvfølgelig også lave en hel masse publicity omkring for at blive ved med at holde gryden i kog omkring din bog. Men når det står stiller lidt af, hvordan kan du så øh, blive ved med at få folk til at huske noget omkring din bog og have den i deres bevidsthed? Jo, det er der forskellige tips til, og dem skal vi se på i dag. Så mit første tip, øh, som jeg også var ved at indlede med og som var det nemmeste, det er at lave en konkurrence. Og her er det vigtigt, at du laver konkurrencer på tværs af de sociale medier, som du øh, befinder dig på. Det vil sige, at du bruger, hvis du både er på Twitter, Facebook og Instagram, og måske også Pinterest, det er nogle af de steder, jeg er, og så selvfølgelig på YouTube, som, øh, som vi kigger på nu, jamen, så skal du lave en konkurrence, der går på tværs, i hvert fald på tværs af nogle af dem, nogle af dem som måske er mest oplagte til at lave en konkurrence på. Øh, så en bogkonkurrence, og det kunne jo for eksempel handle om noget indhold ved din bog, eller at man skal svare på et spørgsmål, hvor foregår min bog, eller hvad hedder hovedpersonen, eller en, altså det skal ikke være så svært, at folk, de skal bruge timevis research på at finde ud af svaret, men det må godt være, det må godt handle lidt om bogen, så du får folk til at interessere sig for bogen. Det kunne også være noget omkring bogens tema. Jeg har rigtig tit gjort det, at jeg har fået folk til at se trailerne til mine bøger. Altså videotraileren først, og så sige, hvor mange øh, hængte mænd ses i traileren for den sorte paraply? Og hvis du kender svaret på det, så kan du jo skrive det i kommentarfeltet nedenunder. Men øh, nogle af de øh, den type konkurrencer, de har jo flere formål. Både at det holder øh, gang i interessen omkring din bog, øh, og så. Øh, i, i, tilfælde her med den sorte paraply, så får jeg folk til at se videotraileren, og øhm, hvis de ikke har givet at se den før, så kan det være, at de er motiveret til at se den, fordi de skal deltage i en konkurrence, og det kan skabe en interesse for at læse bogen, så på den måde, så giver det ligesom en slags synergieffekt. Udover det, så er et rigtig godt tip også, at når du så skal trække vinderen, at du så annoncerer, at vinderen trækkes på din blog, så selvom du har kørt en konkurrence, der både er på Facebook og Instagram på én gang, så øh, annoncerer på de to sociale medier, at du altså finder vinderen inde på din blog. Og når vinderen er fundet, så leder du folk ind på din blog. Og hvorfor er jeg så interesseret i det her med at få folk ind på din forfatterblog? Og øh, ja, det er nemlig et godt spørgsmål. <laughs> Men grund til, at det er så vigtigt, det er, at øh, så skaber du trafik ind til din blog. Og jo mere øh, du får folk til at besøge din forfatterblog, jo, øh, jo bedre kommer den til at ranke på Google. Her i sidste weekend, der havde jeg besøg en anden forfatter, som hedder Christine, og hun spurgte, hvad er det egentlig fedt ved at ranke højt på Google? Hun havde ikke lige sådan set sammenhængen, altså hun ved godt, at det er godt at have en blog og sådan noget, og det siger jeg jo meget tit i Forfatterfredag. Men hvad er det egentlig, der er så fedt ved at ranke højt på Google på din blog? Og det kommer jeg ind på på øh, punkt 2 her, fordi... Det handler nemlig om, at du også kan forlænge din bogs levetid ved at tage ud og holde foredrag. Og hvis det er sådan, at nogen skal finde dig som forfatter, og du skal ud og holde nogle foredrag, så bliver folk nødt til at vide, hvem du er. Og den måde, man typisk prøver at lede efter en forfatter til at holde foredrag, det er selvfølgelig at google foredrag, herning, hvis det var lige her, hvor jeg bor. Hvis man så ikke finder. Øh mit forfatternavn i forbindelse med foredrag Herning, jamen øh, så prøver man jo så. Så, så gør man selvfølgelig efter dem, der dukker op i den søgning. Øh, og det er. Lidt af en videnskab at finde ud af, hvordan man så bliver fundet på Google, men noget af det vigtigste, det er, at man øh, prøver at, at indarbejde nogle af de søger, som man forestiller sig, folk vil søge efter, når det er sådan, at øh, de, de skal lede efter et foredrag, for eksempel. Så i mit tilfælde, når jeg skriver ungdomsbøger, jamen, så vil det være godt at bruge sådan nogle søger som for eksempel foredrag ungdomsbøger øh, på min blog, fordi... Øhm, så kan det være, at min blog dukker op i det søgeresultat, øh, når en bibliotekar sidder og søger efter øh, nogle øh, foredrag, der skal passe til et bestemt arrangement. Så foredrag er både en god måde at holde liv i din bog på, altså at folk de kommer til at lære den at kende, og du øh, altså holder gang i den ved at komme ud og fortælle om din bog. Og plus det er jo selvfølgelig også en rigtig god indtægtsmulighed for dig som forfatter, fordi her i Danmark, et lille sprogområde. Øhm, og især hvis man er sådan en lidt en nicheforfatter, så kan det være svært at leve af bogsalget alene. Så en foredrag kan være en rigtig god ekstra indtægtsmulighed. Så det er helt klart noget, jeg synes, du skal prøve at, at undersøge og måske lave en eller anden øh, et koncept for dit foredrag, altså en foredragsrække, som, som beskæftiger sig med din bog måske på, øh, på en særlig måde. Så det var en idé til det. Okay, så er der en tredje mulighed, som jeg også har benyttet mig selv af, det er at lave noget undervisningsmateriale til din bog. Nu kommer det jo selvfølgelig an på, om du skriver faglitteratur eller skønlitteratur, og jeg vil mene, at det er måske nemmere at finde ud af at lave noget undervisningsmateriale til din bog, hvis du skriver faglitteratur. Men selv hvis du ikke skriver faglitteratur, så kan man altså godt lave noget undervisningsmateriale, der drejer sig om din bog. Øhm og det har jeg for eksempel gjort til Den gyldne nøgle, som var min første roman. Øh, den henvender sig til øh, folkeskoleelever fra 5. Klasse, fra 5. til 8. klasse, eller sådan deromkring. Og jeg har simpelthen lavet et brætspil, som man kan printe ud inden for min hjemmeside, og det er ganske gratis. Øh, så hvis man går ind under min hjemmeside, lindedybdahl.com, og klikker på undervisningsmaterialer, så findes der altså et, spil, et brætspil til Den gyldne nøgle, hvor man også kan finde nogle spørgsmål, altså der knytter sig nogle spørgsmål til selve brætspillet. Og det er sådan en måde at få sat gang i både øh, noget omkring, at børnene selvfølgelig skal være ivrig efter at læse øh, bogen, men også at de øh, kommer omkring de vigtige tematikker i bogen. Så det er også et tip, at man kan lave noget gratis undervisningsmateriale, som på den måde interesserer øh, lærere, hvis det er sådan, at man har et ungdomspublikum, øh, kan interessere lærere i at netop beskæftige sig med din bog. Det næste tip, jeg har... Det er, at du kan tænke i at lave flere formater. Øh, nu har jeg allerede været inde på, at, at undervisningsmateriale til din bog er jo ligesom et andet format. Det er stadigvæk emnet for din bog er stadigvæk det samme, men du udforsker det på en anden måde. Og som forfatter, så har du jo en kæmpe stor vidensbank lige omkring din bog. Øh, og det skal du udnytte til at brede det ud på lidt flere platforme. Der er rigtig mange. Som udgiver bog, eller deres bog både som øh, trykbog og som e-bog, og det er de to sådan, mest kendte formater. Og udover det, så er der selvfølgelig også lydbogen. Øh, hvis du ikke lige har et forlag i ryggen, som kan sponsorere sådan en lydbogsudgivelse, så ved jeg, at der er rigtig mange øh, forfattere, som starter med, at de selv læser deres bog højt, altså via en god mikrofon og en god kop kaffe, så sætter det sig simpelthen foran computeren og optager sig selv. Og i dag er det jo relativt billigt og let at komme i gang med, med både video, som vi laver lige nu, men også lydoptagelser. Det er altså ikke noget, der, der kræver det helt store setup øh, for at få en rimelig kvalitet. Så lydbogsformatet kunne være en mulighed. Og så er det selvfølgelig også det med, at man kunne holde nogle kurser, Øh, som også kunne være en rigtig givetig indtægtsmulighed. Det er om at tænke sådan lidt bredere ud, kan min bog bruges til andet end lige præcis underholdning, for eksempel hvis det er en fiktionsbog, eller hvis det er, især hvis det er en fagbog, kan jeg komme ud og måske sælge et kursus i det, jeg skriver om, øh, og nu til en større målgruppe med det. Men altså, uanset hvilket ekstra format du, du vælger at. Øh, og komme ud med din bog i, så synes jeg, at det er en god idé det der med, at man øh, løbende tænker i nogle lanceringer. Altså for eksempel tænker i, at når, når bogen udkommer som lydbog, jamen så laver du en, en lancering, altså hvor du opbygger til det her øh, lille event, at der udkommer en lydbog. Øh, både på de sociale medier og selvfølgelig også på din blog. Fordi på den måde, så er du hele tiden med til at lave øh, nyhedshistorier om dig selv. Så det var sådan fire idéer til, hvordan du kan holde gang i din bog, også selvom der er gået et stykke tid siden den er udgivet sidst. Og mange af de her idéer, som jeg kommer med her, er også nogen, der kan supplere din forfatterindtægt. Så øh, brug den! Og øh, så vil jeg bare sige, at hvis du ser den her video andre steder end på min blog, som hedder LindyDybdal.com, så gå derind og skriv en kommentar, hvis du kunne bruge min video. Jeg bliver rigtig glad for en thumbs up, og du kan også fortælle mig, om du har selv fået en god idé ved at se den her video, eller om du selv bruger andre tricks til at holde gryden i kå omkring dine bøger. Så gå ind på lindybdal.com og skriv en kommentar under videoen. Og så ses vi snart i en ny Forfatterfredag. Hej hej!